så har jeg fået læsset børnene af. Nej. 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 Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Som I nok kan høre, så er der gang i huset. Barnet er stået op. Jeg er stået op. Vi er stået op. Vi er på vej ud af døren, faktisk. Barnet er så ikke endnu, fordi den skal lige børste tænder og gjort alt muligt andet. Og sagde, far, jeg er så klar. Og så er den åbenbart ikke klar alligevel. Sådan en lortebarn. Det er typisk lortebørn. Lortebørn, de skal bare have nogle tæsk fra morgen til aften. Hvad? Fuck, snakker barnet om? Jeg ved det ikke. Kraft, det er mærkeligt engang. Bare skal... Den skal bare have nogle tæsk. Det er det eneste, der er til sådan nogle børn der. Når de er sådan nogle troublemaker som den der, så skal den bare have nogle tæsk. Det er det eneste, rigtigt er. Jeg vil bare sige, at vi er på vej mod Hobro, som nok kan høre. Jeg lige samlet min nøgle op. Vi skal ud i Tyre. Så måltid. Og så er dagen sgu gået i gang nu. Ja. Velkommen til. Lad os håbe, at det her det bliver en god dag i. Uden for meget ballade, og for det er bare nede. Det er en dag i på grund af regnet. Jeg er faktisk træt i dag, og jeg er frustreret. Det er sådan noget, der gør mig bare glad, når hun har det sådan. Ja. Fordi så ved jeg så, at jeg gjorde mit faderligskab rigtigt. Fra starten af. Jeg kan mærke, at jeg ikke er så god til det der teknik. Ja, lige præcis. Min datter har lige konstateret, at hun er ikke så god til teknik. Og hvad skal det sige? Hun vidste for eksempel ikke, at Safari hed Safari. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den til, far. Er det ikke den der er Wikipedia? Det minder om sådan en gammel bedstemor, der ikke ved noget om det. Ja, lige præcis. Hun ved en masse ting omkring sin telefon, men hun ved egentlig ikke, hvad det er, hun bruger på telefonen. Og hvad hun egentlig laver på telefonen. Det er simpelthen så pinligt et eller andet sted. Jamen det er det også. Den app, den er kun på min telefon, fordi din er en ikke Android. Ikke Android. Ja. Hendes det er en Apple-fon. Og så kan hun ikke finde ud af, hvor er Google hen? Hvor er Google hen? Hvorfor er Google der ikke, mand? Jeg skal bruge Google. Ja, og så ved hun heller ikke, hvad Wikipedia er, mand. Det er simpelthen, det er så pinligt. Kan du have en god dag, Stumpe? Ja. Elsker dig. Over i bussen, og så er det sted på arbejde. Så ses vi senere. Kanon, man. Men det er med en pinligt, det der. Og det viser bare lidt, hvor dumme ungdommen er. Så dengang jeg fortæller hende for eksempel, at hun skulle bruge en browser, så ved hun ikke, hvad en browser er. Hvad er en browser? Hvad fanden skal jeg bruge den til? Ja, du skal bruge den til at komme på internettet for helvede barn, ellers så kan du ikke komme på internettet. Nå, det er sådan ligesom en ny fan. Nej, det er det ikke. Men du kan lave flere faner i en browser. Nå, hvad er det for noget? Jeg forstår det, far. Ej, det gør du satanedme ikke. Der må jeg sige, der kan jeg godt se, at ungdommen er lidt uintelligent. Jeg spurgte hende også, hvad bruger I ikke XL op på skolen? Hvad er XL, far? Det er jo bare en tøjstørrelse. XL regneark. Nej, det ved jeg ikke, hvad. Jeg går bare ind på drev, og så er det der bare. Hvad det der bare er der? Ja, så er der regneark, og så er der sådan et sted, hvor jeg kan skrive og sådan noget. Så siger jeg, hvad så med Word? Har I ikke Word? Nej, hvad fanden er Word? Det er hvis du skal skrive for... Jeg sad og overvejede, at jeg skulle ringe til hendes matematiklærer og så sige, hvad fanden er der galt med dig? Lærer du ikke mit barn at bruge Excel eller regneark eller noget som helst? Barnet sidder her og forklarer mig, at den ikke har en ski styr på. Den går bare ind på drev, og så er det hele der bare. Der kan godt mærke, at mit barn var lidt tabt. Den ved ikke, hvad en browser er, den ved ikke, hvad Word er, den ved ikke, hvad Excel. Kan I vide, om den overhovedet ved, hvad PowerPoint er? Jo, fordi jeg har set den bruge PowerPoint slideshow og sådan noget der. Men den ved ikke, hvad det er, den laver. Den ved ikke, hvad den laver det i. Ah, for helvede, mand. Kender I det der med, at man har en kollega, der bare ikke ser en skid? Nå, det kender I ikke. Nå, dem har jeg mange af. Woohoo! Velkommen i Busseløse! Det er bare glædes til hele formiddagen. Og så hele morgenen. Hele natten. Vi bare ligger der drømt om, hvordan det vil være at komme ud i Busseløse. Og bare glædes til at skulle i Busseløse. Jeg har en afmelding. Og det er det. Der er ikke flere. Og det er også okay. Børnene skal i skole. Børnene skal helst gerne passe deres skole. Mit barn er altså bare mærkelig om morgenen. Nej, det er det faktisk hele tiden. Det er det bare hele tjen. Jeg kan ikke komme over, at hun egentlig ikke rigtig kender til sådan nogle ting. Og hun ikke ved, hvad det er, hun bruger. Hun bruger det bare. Men hun interesserer sig ikke for, hvad det egentlig er, hun bruger. Det synes jeg er lidt uhyggeligt på en bekymrende måde. En eller anden. Og jeg ved ikke, hvordan det er, hvordan jeg skal tage hånd om det. Og om det overhovedet er vigtigt. Fordi børnene i dag interesserer sig ikke for information, de ikke føler, de har brug for. Men når jeg så beder hende om at gå ind på Safari, så ved hun jo ikke, hvad det er. Gå nu lige ind på Safari på din telefon, og så søg efter. Og så gør hun jo ikke, hvad hun får besked på, så gør hun jo bare noget helt andet. Og hvis jeg nu siger, i stedet for Safari, så bare siger, gå ind på Google og søg, så gør hun jo det. Det er ikke noget problem. Eller hun bliver tit spurgt om, nå, har du så brugt Wikipedia? Der vil jeg gerne spørge nogle af jer. Hvad er jeres opfattelse af Wikipedia? For min er egentlig ikke særlig positiv.
i den forstand, at man kan ændre på ord og tal og skriften i Wikipedia. Det er en åben sted, hvor du kan tilføje information, men du kan også slette information. Du kan også gå ind og fyre en løgnhistorie af. Det er min opfattelse af det, og det er, hvad jeg har hørt om det. Og derfor er jeg meget, meget lidt troværdig følelser. Troværdighedsoplevelse omkring brug af Wikipedia. Og min datter, hun bliver spurgt om det, så svarer hun bare, ja ja, men hun har brugt Google. Og så hudt jeg visker, så Wikipedia. Nu så jeg det, så det var et hjerte lavet af brikker. Men jeg husker det for at være en klorude, lavet bestående af fire brikker med en masse bogstaver på. Og den ene brik er ikke lagt på endnu. Det er sådan, jeg kender den det. Jeg var bare ude efter min første skolebarn, og da hun ligesom er tilbage på ruten. Jeg var sådan lidt ked af det faktisk. Et blandet følelse der. Fordi jeg kan godt lide hende, hun er sød nok og alt det der, det er slet ikke det. Men det er den forbistrede 2 kilometer grusvej, jeg skal køre op og ned af. I hele den uge, hvor jeg ikke har haft hende med, der har jeg kunne vaske bussen den ene gang om fredagen, før den uge, hvor hun ikke er med. Og så efterfølgende, så har jeg haft pæne, rene ruder på bussen udenvendigt. Har måske været lidt jord og lidt smudser nede, hvis man har kørt i en vandpyt eller en mudderpøl eller et eller andet. Men det er nede omkring døren, nede i bunden af døren, nede omkring hjørnet, der hvor de dækte sidder, ikke? Men nu er vi tilbage på grusvejen, så nu er mine ruder allerede begyndt at blive matte efter en tur i går eftermiddags. Ja, jeg ved godt, det er min opgave at holde bussen ren, og den skal være så fin, bla bla bla. Men ved du hvad? Hvis der er noget, jeg er irriteret over, så er det sådan noget tør grusvej. Jeg kan køre en gang op og ned ad den, så kan jeg allerede se det. At det faktisk enormt nederen, ikke også? Det er faktisk enormt nederen. Der er lige et andet ord, jeg gerne vil bruge der. Der er faktisk 2 ord, jeg gerne vil bruge. Der er det også med efter. Den ene var udlandsk, og den anden var enormt dansk. Jeg henter barn. Vi ses. Jeg har samlet børnene op, og jeg har fået læst børnene af på de forskellige destinationer, de skal på. Jeg har fået 2 afmeldinger på... Nej, jeg har ikke fået 2 afmeldinger. Nej, sikkert æbleferie. Jeg har fået 1 afmelding på min 12-tur. Så spørgsmålet er, om hende, der var køresyg i går, har fået det bedre. Det har hun nok, når det kun er køresyge. Så må ikke, hun er her til senere i dag, kl. 12, hvor jeg har en dreng kl. 12. Jeg tror næste gang vi ses, det bliver 12-turen. Der er 2 manglende streger nede på displayet i brændstof. Og selvfølgelig så er det jo en af de dage, hvor vi kører over på tankstanderen og får tanket. Så det vil jeg jo selvfølgelig gøre på vejen hjemover. Så jeg tænker, jeg ved ikke, jeg synes jeg ævlede en masse i morges, men det gjorde jeg måske ikke alligevel. Det finder jeg ud af, når jeg kommer hjem, og så kan jeg ævle derefter. For det er trods alt tirsdag, og vi ved ikke, hvad Überfyrsten har planer om at gøre, når vi har hentet vores lille lokaltur. Eller før lokalturen, for den sags skyld, der går en offentlig på at gøre noget. Det har vi prøvet før. Så ved ingenting. Vi får se, hvad tiden den bringer. Hvad dagen den bringer. Den har kørt som en drøm i dag. Der har ikke været nogen motorproblemer eller noget som helst, trods at der var det i går. Hvilket bare er yderst besynderligt for mig. Det kommer, går, blinden væser. Ej, Brian, det gør den ikke. Vinden blæser. Det er rigtigt, det er det, den gør. Blinden væser. Og det bliver den nok ved med at gøre, indtil den dag, hvor den holder på værkstedet og siger, bum, der ligger motoren. Nå, ja, så er det jo sådan, det er. Det er svært at sende den ind til mekanikeren og så sige, den fejler det og det og det og det. Men der er ingenting på displayet. Jeg ved ikke, hvordan sådan noget det foregår. Jeg ved i hvert fald, der er et stik, man kan stikke ind i numsen på den. Og så kan man læse nogle data ud fra det. Men om de data er stadigvæk eksisterende, hvis fejlen holder op med at være der. Det ved jeg ikke. Hvis bare det er mærkeligt, så tager man motorkraften en dag, så er der motorkraft igen et par timer senere på dagen. Altså. What the beep? Ej, jeg fatter ingenting. Og det er ikke fordi, jeg ikke har meldt det ind. Jeg har sagt, at AdBlue'en den var galt, men den hørte jeg bip på i 14 dage, og så trak jeg mit, fordi jeg skulle køre noget andet den dag, eller den weekend. Så i weekenden så holdt den uden tachografkort i. Da jeg startede den mandag morgen, der var ingen bip i den fra AdBlue. Nå, det er problemløst. I don't know. Jeg tror ikke, man skal tænke yderligere over det. Jeg har skrevet en mail, og mailen fik ingen svar. Men de vil så gerne have, at vi svarer tilbage på alle deres skriven og markerer, at vi har læst det og så videre. Men det gælder ikke den anden vej. Synes vi, det er fair? Nej, det synes vi ikke er fair. Synes vi, det er træls? Ja, det synes vi er træls. Kan vi lide det? Nej. Basta. Vi ses senere. Jeg vil køre over tanke. Der er hunden på den snor, der er, ikke? Eller der er snor på den hund, der er. Ja. Jeg kunne ikke se snoren mellem hunden og mennesket, så derfor så satte jeg lige farten gevaldigt ned, fordi at samtidig så det havde en mega smal vej, så det er også mega ubehageligt for cyklisten et eller andet sted. Men hun havde styr på hunden, kunne jeg se, men alligevel så er jeg bare
det er trods alt et dyr, den lever på instinkter. Det kan godt være, at vi kan lære den noget og alt muligt andet. Men når der ikke er nogen snor på, og der så er en kattemis over på den anden side, og den hader måske katte, og hun har ikke fået øje på den kat, der... Whoosh. Jeg kunne ikke forestille mig en kvinde, som hende kunne finde på at tage snoren af hunden, hvis det er, at hun ikke har styr på den. Men alligevel, jeg stoler ikke på dyren. Og så kan du være nok så god en hundeopdrætter. Jeg stoler ikke på det. Jeg har også set min hundevenindes hund. Jeg har ikke selv set det, men hun har fortalt det i hvert fald. At en Bambi stod ude i det fjerne, og swoosh, så var hunden væk. Af fløj derudover. Og det er jo det, jeg synes, der er sådan lidt mystisk, fordi hun er mega god til det, hun gør. Men der er bare et eller andet i hunden, der gør, at det der, det skal han bare... Det er det, det skal jeg. Det er en fangens leje spises, gøres et eller andet med. Men stadigvæk så har hun kommando, der kan afbryde det. Og han venter også tilbage, inden han nåede Bambien. Men der skulle da lige kaldes lidt og råbes lidt, og han kom der også tilbage. Og det er jo så det der med, at man skal ikke råbe og skrige og skælde ud på hunden. Fordi så kommer han jo slet ikke tilbage. Hvorimod er der positiv energi omkring hundens, at den kommer tilbage til dig. Og den gør det, den egentlig får besked på. Også selvom den måske var uartig at prøve at stikke af. Det er jo også en god idé. Lige at have den med i mente, ikke? Rose den for det, den faktisk gør. Kan du så komme her? Kraftig helvede! Kraftig helvede! Så kommer den hen til dig og står... Hvad fanden vil du den, mand? Så skal du sådan set rose den for det, at den kommer tilbage. Fordi den får jo sådan set skælde ud for at komme tilbage. For det er det næste i dens bog, der ligesom registreres. Men hun har sådan en eller anden... et pift og et råb, der kan afbryde alle hans handlinger. Også selvom det ikke er noget, hun har bedt ham om. Også selvom det... Og nogle gange så er han bare sådan lidt... Vil høre, vil ikke høre-agtig ting. Og så skal der lige gentages et par gange, og så registrerer han, og så kommer han tilbage. Fordi mor, hun mente det faktisk. Altså, hvorfor mener mor sådan noget? Det kan hun ikke være bekendt, mand. Og en Bambi, det var fint. Jeg skulle lige nappe lidt numsen på den. Nip-nap. Numsen. Så blev det til en masse ingenting alligevel. Brændstof. Jeg lader tige stille for os. Hvis du er hurtig, så kan du gøre det. Det var du ikke. Jeg har været hjemme og fået noget at spise, jeg har været hjemme og redigere, og jeg har været hjemme og luft mit bitte bord for at snakke lidt med min bitte bord for at se noget af streamen. Jeg har faktisk set streamen færdig fra i søndag, så gik så i gang med den anden stream. Jeg skal have fundet ud af, hvordan jeg... Det er sikkert ikke særlig svært, men det er bare ikke en løsning, jeg har fundet endnu. Og det er, hvordan jeg får mine lydniveauer til at ligge ens. Stemmer hos både mig og Jimmy og gæster skal ligge lige højt, sådan så jeg ikke sidder og overdøver alt og alle. Spillene skal ligge ens, så de ikke springer og danser og hopper, og jeg sidder og skruer op og ned. Og jeg har for mange steder justeret lyden på, det har jeg simpelthen. Det er noget bols. Problemet er bare det, jeg ved ikke, hvordan det lyder, når det kommer ud over ved jer. Jeg aner ikke, hvor højt det er, hvor lavt det er, eller noget som helst. Og det er lidt noget... Det er faktisk lidt noget gylde. Apropos gylde. Her er gyldevogn. Gylde jord, lort ud over vej her fra marka og svejnhund. Ah, det er svejnhund, og... Nå, men jeg er på vej op til Skørping Skole for at hente mine skoleelever. Og jeg tror, der er to, hvis der lille pige får det bedre i forhold til, at hun blev køresyg i går. Så nu må vi se. Nu må vi se, om hun er deroppe, og hvis hun ikke er deroppe, så er der ikke nok at nå ved det. Så er det ikke noget, vi dør af. Så er det bare en dreng, der skal køre, så skal han bare lige hjem, og så må vi finde ud af, hvad der skal ske derefter. Jeg kører i hvert fald til Skørping. Vi ses, når de er afleveret, eller han er afleveret, den er afleveret. Når den tur er kørt, så ses vi igen. Jeg har afleveret skolebørn, og er nu på vej hjem. Og venter højst sandsynligt på kl. 14-turen, eller den lille lokaltur. Fordi der ikke kom noget ind, og Überfyrsten har ikke skrevet noget til mig. Og jeg ringede oven i købet til ham for at få meldt en fotovogn ind, mens jeg var på skoleturen. Fordi det er ikke godt, at der er sådan en der, så der kommer der og tager nogle billeder af folk og sådan noget. Det er ikke de bedste selfies, det er det altså ikke. Har jeg fået fortalt jer om... at der er lyskryds igen, Nina. Har jeg fortalt det? Jeg kan ikke finde ud af, hvor langt de ligger det fortov, men de giver ikke op. De bliver ved, de er banditters. Og lige nu er de i gang med inden for en tankstation, eller inden for en af tankstationerne. Og det der lyskryds, der er 120 sekunder. Det er 3 minutter, mand. Man bare skal holde der og kugle ud og glo. Er det ikke det? Nej, Brian, er ikke det. Det er 2 minutter. Jamen, det er 2 lange minutter. Giv ikke de der lange minutter der. Giv slet ikke at holde stille i de der minutter. Jeg kan jo holde derhjemme minutter. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej hjem. Så jeg tænker, næste gang vi ses, det er jo vel lokalturen. Den lille lokaltur. Så må jeg se, om indtil jeg har fundet på noget mellem lokalturen og skoleturen. Det tager vi. Bum. En vigtig tilføjelse i forhold til det her med de her maskiner, der kører hernede i min lokalby og laver fortov, og der er 35 sekunder til, at jeg kan køre. Det er, at de alle sammen kører faktisk på strøm. De kører på el.
ja, lige der. De kører på el. Og så har jeg så fået at vide, at de kun kan køre, er det en 3 timer eller sådan noget andet om dagen. De edder sproderer ikke meget, når man tænker på, at de har en arbejdsdag på 8 timer minimum. Så tyrer vi. Ikke det eneste køretøj af dem er dieseldrevet. Ikke det eneste. Så er jeg nu engang ude at køre. Jeg er på vej over efter min lille lokaltur herovre i nærheden. Som er lokal. Og den skal jo totalt lokalt hjem til mig. Skal så ikke hjem til mig, lige præcis hjem til mig. Og samtidig så har jeg lige fået ødelagt min jakke, fordi jeg lige skulle gøre et eller andet med at strække mig eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvad det gik ud på, men det ødelagde sig åbenbart min jakke. Det er bare ikke min dag. Og når man kommer over til bossen, og så siger jeg, kunne godt tænke mig at få lappet lommen i mit hul i min lomme, for eksempel. Så derfor jeg har kun den her i den lomme over den side her, fordi hvis jeg putter anden der i, så forsvinder det ind i jakken. For der er så en stor hul dernede, jeg kan faktisk stoppe min hånd derind. Her et eller andet sted er der vist nok noget med, at syningerne går lidt op eller sådan et eller andet. Og det er så åbenbart lige sket på den her side også. Det er bare ikke det fedeste, det her. Det er faktisk mega trolls. Jeg har en gyllevogn foran mig. Eller, det er så ikke en gyllevogn. Det er måske en septitank sluer-sure-agtig et eller andet. Men i gamle dage tror jeg måske godt, det kunne være en gyllevogn. Det er sådan en dag. Jeg ved ikke, om de bruger den til septitanks tømning, eller hvad delen de gør, eller hvad det går ud på. Men jeg ser dem stadigvæk i brug, trods at den er ikke i nærheden af en gylletanks størrelse. En gyllespredervogntanks størrelse-agtig et eller andet tankvogn. Og så skal vi lige ned i hastighed, fordi jeg tror nok, at det siges, at der skulle være en af de der banditter i området. De holder nemlig temmelig tit til i den her by her. Så det burde man aldeles lige overveje sin hastighed. Men det irriterer mig lidt, jeg har ødelagt min jakke, og det irriterer mig lidt, jeg ikke ved, hvor slemt det er. Det er ikke engang lynlåsen, der går i stykker. Nej, det er syningen til lynlåsen, kan jeg mærke. Fedt. Kender jeg nogen, der kan sy? Fordi at bossen er ved åbenbart ikke gøre noget ved. Jeg sagde, prøv at spar mig dine julegaver. Det har jeg slet ikke brug for. Det jeg har brug for, det er en, der kan fikse og sy min jakke. Lap mine huller i bukserne. Jeg har fået det der store hul spræk i bukserne, der jeg har fået. Jeg bliver så tosset. Jeg smutter over og henter den her, så ses vi efterfølgende. Find ud af, hvad der skal ske. Om det er skolebørn med det samme, eller de er rigtig lokale ture, eller noget andet. I ved, hvad jeg mener. Hvis ikke, så er det bare ærgerligt. Så må I sgu gå ind og se nogle af de, så må I saftsus, må gå ind og se nogle af de andre videoer. Og så håber vi, I kan blive klogere på det. Der kom ikke noget. Så det er direkte ud og sidde og vente på skolebørnene. Jamen der er ikke så meget at sige, altså det er en hverdag. Sådan er min hverdag bare. Min hverdag den er ret ensformet. Det er jo selvfølgelig det er jo det der med, at man har et skema, man følger. Man kører efter det her skema her. Og det skema, det er jo ensformet. Og hurra for det. Jeg kan godt lide det ensformet. Jeg kan godt lide, at jeg ved, hvad der sker. Jeg kan godt lide, at der ikke bliver lavet for mange ændringer på det. Jeg kan godt lide, at tingene er, hvad tingene se ud til at være. Og det kan godt virke enormt kedeligt for nogen, men hvis jeg ikke lavede de her videoer her, så sad jeg bare og hørte musik og nød det, og tænkte mine egne tanker. Nu deler jeg så mine egne tanker med jer, og det er så ikke altid, de falder lige god jord. Det er ikke alt alle. Det er ikke alle mine tanker, der bliver vist til jer, fordi nogle af dem er også lige skæve nok, og krumme nok, og mærkelige nok, og hvor meget tænker. Okay, han er en særlig. Ja, det er jeg, og det ved jeg godt. Det behøver du ikke fortælle mig, for jeg ved det godt. Og så sidder jeg også og undrer mig over selv. Hvad har du gang i? Fordi i gang med, så tror jeg også, at jeg chokerer mig selv en smule, at jeg faktisk kan være sådan. Om det er godt eller skidt, det ved jeg ikke. Hvis folk ikke bryder sig om mig, så er det jo sådan, det er. Kom ind og se mig på min livestream, så får du også et billede af, hvordan jeg er, når der ikke er klippet og redigeret og alt muligt andet i det. Men jo, der kommer der nogle mærkværdige bemærkninger, og jeg griner af det. Og jeg griner af nogle mærkværdige, fjollede, mystiske ting, hvor folk de tænker, hvor var det sjovt henne det? Jeg ser bare anderledes på ting, derfor så ser jeg noget sjovt, hvor andre måske ikke nødvendigvis ser noget sjovt i det. Jeg kører over og venter på skolebørnene. Så ses vi senere, når de afleverer. Fæn. Ja, det er bare fæn. Det er bare så fæn. Jeg har været fint. De har gang i helt nyt tagskifte derinde bagved. Okay. The sleeping has awakened! The sound in motion. You
The sleeping has awakened! Jeg har samlet skolebørn op. Jeg har afleveret skolebørn, selvom jeg havde, hvad? 1, 2, 3, 4 stop. Jeg er først færdig, da den er 48. Jeg havde ingen lyskrydset var nede i byen. Men jeg holdt ikke stille for det. Ikke fordi jeg bare tonset igennem for rød, det er ikke det, jeg siger. Jeg holdt bare ikke stille for det, fordi jeg kom til et grønt lys, og så var der flow. Så var der en eller anden klaphat, der valgte at sige, det lille tomrum, jeg har efterladt, der kunne han da godt lige være. Og så snegler han ud og tænker, men jeg kan da også lige stoppe for det der lyft. Det gjorde han så heldigvis ikke, fordi jeg var helt oppe i anus på ham, mand. Jamen altså, mennesker engang, man, de gør edersputerer mig godt nok nogle mærkværdige handlinger, hvor man bare sidder og tænker, når du gør sådan noget der, så får du fingeren ud og kommer afsted, og du lader det gå vildt, mand. Eller klokker dig ind i rympen, mand. Så er der grønt lys igen. Jeg kan nå det, kan jeg. Grønt lys, grønt lys, grønt lys, grønt lys, grønt lys, grønt lys, grønt lys. Jeg kører over for grønt lys. Men jeg har så lagt mærke til, at de har dem her til at holde et andet sted i byen, hvor de står og lader. Det er et projekt, siges det. Det er et projekt, som åbenbart har noget med Vejdirektoratet at gøre. Vejdirektoratet har været nede og repræsenteret det, eller lavet en video omkring det inde på Fisenbok. Eller inde på deres egen, eller andet, jeg ved det ikke. Men jeg har bare set en video fra Vejdirektoratet omkring det. Så jeg tænkte, det er egentlig meget smart. Det er egentlig godt nok. Det er en positiv. Også bare det, at det er eldreven, jeg ved godt det. Ja, men så udslipper de CO2 i den samarbejde med, at de ligesom lader, og det der med, at de ligesom bruger vindmøllevinger til at lade med. Og det skal også afskaffes på et tidspunkt, og så er der batterierne. Det er alt det der med at få det op fra jorden, det koster også, og det tager også, og det gør også, og det gør også. Ja. Men de står ikke og tykker diesel i 8 timer, hvilket så nogen godt kan finde på at gøre. Fordi så er motoren konstant varm, og så er den bare lige til at hoppe ind i, og så er den bare lige til at arbejde med, og så er den arbejdsdygtig, og så altså, her der står den ikke og tykker diesel i 8 timer. Her, det får den jo ikke lov til, for det kan den ikke. Vel for hunde, Bobby Olsen. Det var jo Timmy Boy, der var der. Timmy Boy. Timmy boy is in the house. Der er spørgsmål, om han lige vil holde ind hernede og pluere. Det ved vi aldrig, det kan han godt finde på. Han hænger i hvert fald i måsen af mig, så munden ikke. Jo, han vil så. Vi snakkes ved. Vi ses i morgen. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Hold den flyvende. Vi ses. Bye.